Ja, en ultrakort video fra mig i dag. Der har simpelthen ikke været flere timer her i weekenden til at få lavet noget video. Og jeg har været så heldig, at min svoger Arnold, han lige har filmet lidt af, at der blev høstet noget vinterbyg hjemme ved os selv faktisk. Jeg har nemlig været ude og skårlægge noget rejgræs, så jeg har ikke rigtig kunne nå at filme så meget, og jeg har fået filmet noget af det, jeg har kørt og lavet, men jeg har simpelthen ikke haft tid til at få klippet en video i dag. Så I får lige sådan en meget kort video lige af, hvad den næste video kommer til at indeholde, plus en hel masse andet. Så må vi se, om det først bliver næste weekend, da jeg får klippet den, fordi der har ikke været nok dag eller timer i ugen til at lige nå at få flækket en større video sammen til jer. Så i stedet for, at der ikke skulle komme noget i dag, så tænker jeg, så får I lige et par klip fra ugen, og resten, det må I få næste gang at lave en video. Her er der faktisk her i dag søndag, har jeg været ude og skårlægge noget rejgræs. Det er ved at være tiden, men de kan ikke klippe i det med en majtasker, så det var det her at prøve at få det skårlagt, og det gik faktisk rigtig godt. Det er min akshæver, der redder mig i dag med at køre skårlæg. Det er tungt, det her rejgræs, og gro lidt igennem og sådan noget, så det er ikke sjovt for alle majtaskerne at skal igennem den her måtte her. Men det gik stille og roligt med skårlæggeren i dag. Og så er det en dejlig varm dag at køre uden aircondition, så det var med dør og vinduer og alt, hvad der kunne åbnes, bare for at få lidt luft ind. Selvom det har været overskyet i dag. Nå ja, der blev også lige pakket lidt baller ind her i løbet af ugen. Så det er også lige, det kommer også i næste video. Det er dejligt, at Arnold lige har hjulpet med at filme noget til den her video. Det giver lidt andre perspektiver på videoerne, så det er bare fedt. Tak for det. Så det var det for den gang. Hej!